Godmorgen. Jeg er trukket i min syngende telegram-uniform her til morgen på en regnfuld torsdag morgen klokken 9. Og det har jeg, fordi der er et dejligt firma, som har hyret mig til at tage ud og synge for deres samarbejdspartner, som bliver 60 år. De kan ikke fejre ham selv, fordi de er i en anden by. Så de har altså hyret mig til at tage ud og synge en lille sang, og de har skrevet en tekst selv, som jeg så improviserer over. Og det var så dejligt, at han faktisk blev så glad, så han gav mig et kæmpe kram. Og det var jo rigtig, rigtig skønt, så jeg er super godt humør lige nu. Og du kan også sende et syngende telegram, hvis du har lyst. Du kan sende for eksempel et til din mor, eller til din kæreste, eller til din far. Eller måske har du lyst til at sige undskyld til nogen, eller bare sige, jeg elsker dig, eller have en rigtig god dag. I hvert fald så er jeg altid at hyre, og du kan gå ind på teatertilfest.com og kontakte mig. For det er syngende telegrammer, ikke? Det kan altså noget.